Storebæltsbroen påsejlet her til aften. Al trafik over broen er indstillet, og mange hundrede biler holder tilsyneladende i kø på begge sider. Heller ikke togene kan komme videre. Skibet har kilet sig fast på lavbroen, og rederiet har ikke kunne få kontakt med kaptajnen. God aften og velkommen til torsdagens nyhedstime. Som sagt er Storebæltsbroen i aften blevet påsejlet af et større skib. Og Morten Møbjerg, lad os høre, der er tilsyneladende kørt udrykningsbiler til stedet, og der er forlydender om brand. Hvad kan du fortælle os? Ja, altså det seneste nye, jeg har hørt fra Slagelse Politi, som tager sig den her opgave, er, at der er to, der kom til skade ude på det skib, der kildte sig fast inde under lavbroen, som altså skibet har kildt sig fast herude 1000 meter uden for Fyn fra Nyborg. Og der er altså to, der er kommet til skade, en meget alvorligt, og en anden savnes, man ved simpelthen ikke, hvor han er. Og her på det seneste er der en helikopter, der er fløjet rundt om skibet, som er kildt fast, altså, og hvor man så åbenbart leder efter en person. Og den med branden, hvad ved du om det? Ja, altså det er det at sige til branden, at da vi kom herud, og det er for cirka en halv time siden, der var der ikke nogen brand mere. Så branden må have været lige da det skete, og vi har hørt fra folk, var her på stedet, da det skete der ved 19:30, og de siger, at de hørte et ordentligt brag, og det må simpelthen have været der, at branden den er startet. Og hvad er det for tidligt at sige noget om, eller er der bud på, hvordan det her kunne ske? Nej, altså indtil videre er der ikke nogen, der har nogen bud på det her. Slagelse Politi siger lige nu, det første de gør, det er simpelthen bare at sætte beredskab i gang. De har sendt Falk, de har sendt brandvæsen, ambulance, politi osv. ud på broen for at finde ud af, altså for at redde de mennesker, som er kommet til skade. Så indtil videre er der ikke nogen, der kan fortælle om skibet Karen Danielsen, som er sådan 3500 tons coaster, hvordan den kunne sejle ind i lavbroen, og om den er kommet fra nord og syd osv. Det er simpelthen ikke styr på endnu. Tak skal du have, og så skal vi videre over på Sjællandssiden, hvor min kollega Anders Lumholt står. Anders, ved du, hvorfor man har stoppet trafikken? Altså, de har jo tilsyneladende ville undgå et trafikkaos her ved betalingsanlægget i Korsør, og de har fået alle bilerne gelejtet ind på en tankstation, der ligger et stykke herfra med nogle store parkeringsanlæg. Der er der propfyldt med biler og lastbiler, og hernede ved selve parkeringsanlægget er der, som man kan se, fuldstændig tomt, og når man kommer kørende her imod, så stopper politiet en og gelejter en væk fra motorvejen. Altså, vi har hørt, at der skulle være altså, flere tusind biler, der holder i kø. Hvor slemt ser det ud? Har du nogen fornemmelse af det? Jeg har ingen oplysning om, hvor mange biler, der holder i kø, hvor mange det præcis drejer sig om. Det er simpelthen utrolig svært at få oplysninger om omfanget af den her begivenhed indtil videre. Altså det seneste, jeg har fået at vide, det er, at politiet nu prøver at komme ud der, hvor det er sket, for at besigtige skaderne på broen, og så for at få en idé om, hvornår man kan genåbne for trafikken. Og det sidste, jeg hørte, det var en vurdering af, at en politimand, der troede, at det nok ikke ville tage særlig lang tid, men de mangler altså stadigvæk at komme derud, hvor det er sket. Og det samme gælder selvfølgelig togene, at de holder også indtil man åbner på et eller andet helt uvist tidspunkt. Ja, altså de fraråder nu folk at forsøge at tage med toget tværs over bæltet, fordi de har ingen anelse om, hvornår togene kører igen. Men igen, oplysningerne er sparsomme, og vi ved ikke noget præcist. Nej, og tak skal du have, Anders, og vi vender tilbage, når vi har noget mere.